Hej, så Folkens, og i dag så er det min lillebror, der skal sidde og spille. Og i sidste episode fik vi lavet den der snemand, men jeg cutter lige ind til det er ham, der sidder her. Hej. Så i dag der skal vi bygge et hus. Så det skal jeg lige begynde med. Jeg må den der og den der. Og så skal jeg bruge den der. Nå, jeg tror faktisk, at jeg gør sådan der. Og så går jeg ind på prysten. Jamen, jeg skal bare lige finde den. Så har jeg fundet den. Og så går jeg nu lige ind og så og så skal jeg så går jeg lige meget lidt. Nej, Benne Chris. Vis mig lige, hvor din celle er, eller skal jeg vise dig det? Så skal jeg lige hjælpe ham med at finde sin celle, for det ved jeg godt lige. Nej, her er der ikke Jail. Nej. Jamen, der er den. Hov. Hvor er du henne? Du er derhenne. Der er han vist ikke. Nu skal jeg bare lige finde. Lad være! Fordi når jeg spiser lige lidt, så skal jeg sgu bare hen i mine og mine lidt. Ej. Hvem døde du af? Okay, jeg tror, jeg går med ham. Så nu går jeg bare lige ind på GG. Nej. Så jeg tror faktisk, at jeg går ind ved min storebror. Og så går jeg ind på PvP. Og jeg har allerede magier på.
Er du nede i vandminen? Ja, der er sådan. Jeg skal op. Nu er jeg. Der er den jo. Dør man lige også. Det er ikke i orden. Ja. Hey, der er der en YouTuber. Der er en YouTuber. Altså, jeg går op på en mur snart. Jeg må da sige, du er bandit, du er. Jeg får boost. Og jeg dør. Så det er ikke særlig godt, jeg dør nu. Så, ja.